derfor kan vi da godt sætte jer omkring, jo. Ja, det er der, du har jo. Nej, jeg synes, det er godt pakket ind i. Vi skal ikke have sprøjtet på vores tøj. Ja, jeg gider ikke have på tøjet heller. Er der kommet nogen på, eller hvad, Kasper? Altså åbner du den ikke med posen, så sidder jeg sammen med dig. Ja, hvis du åbner i posen, så skal der også åbne. Så sidder jeg sammen med dig. Ja, det er godt. Det kan jeg lige så godt sige. Bare invitere de forskellige dernede. Anita og... Ikke om Leila, bare til Leila på. det er nok bedre, du lige sådan. Den optager den her. Jeg skal lige se om den ene side. Ja, men vi kan jo ikke se jer. Vi kan jo ikke se jer nu, fordi I står sådan der. Jeg åbner ikke. I bliver lige nødt til at gå ud af siden eller et eller andet. Ulf og Vælter den, hvis de rejser sig. Du tipper to. Ja, jamen det gør jeg også. Ja, jamen, Kan ikke bare gå hen af? Jamen, så skal vi sætte os. Kan I ikke vende bordet? Vend bordet. Ja, drej bordet. Drej bordet, sådan der. Jamen, det bliver mere stabilt. Det er fordi, det bliver mere stabilt. Det er fordi, vi kan jo ikke se jer, vi sidder med ryggen til. Sådan her. er I klar? Jeg ved ikke, om vi er. Men Jeg skal nok gøre det inde i posen. Vi skal lige holde afstand. Er du klar? Vi går på den side. Kommer her. Ja. Ej, men... Ej. Nej, det tænker det er mig, der lige har vinden i år. Lugter, Allan. Ja. tænker man. Vi står meget godt, jeg gad på. Ja, vi gør. Ja, vi står. Kom lige tanke om. Er der nogen, der kommer med? Ja, Pia, hun er kommet med. Jette, hun er kommet med. Ej, hvor er det klamt. Det er klamt at kigge på. Ja, det ser fandme ulækkert ud. Men fy for satan, det er klamt. Hvor det jo, det stinker helt sygt, mand. Hvad mener du, det ikke lugter så fælt? Jeg kan ikke lugte noget. Den prøver at spille dig over i den der vindretning der, det stinker. Ej, hvor er det Jeg kan ikke lugte noget nu. Kan du det? Nej, jeg kan heller ikke lugte noget. Det må slet ikke lugte så slemt, som de siger. Ej, det er deroppe inden lige herovre. Prøv at høre, det er ligesom, kan I huske dem der, man kunne trykke på, og så kunne man smide ved i græslokalerne? Det er sådan, det lugter. Prøv lige at sige, hvad det er, vi er i gang med, Stefan. Stefan, prøv lige at sige, Surstrøm. Herovre. Det er min onkel Karsten, og han har sørget på surstrøm. Ej, hvor er den klam. Du skal ikke, den skal holde sig væk fra mig, den der lille ho der. Det er der nogle magnetfiskere, der må finde den der. Nej, det er ude jo. Ja. Hvor det stinker. Ej, hvor er det klamt. Nå, du tager lige bæret en gang. Nej, skal jeg lige? Hvor er det klamt. Nøj, hvor det stinker. Ej, ja, mand. Ej, hvor der sovs på. Hvor er det fisken henne? Lige væk. Lad nu. Ej, nu fisser jeg. Nu skal det tage en gaffel og... Ej, ja, mand. Bare på den side, der er Ej, det skal ikke se sådan ud. Den er sgu marineret, den fisk der. Det er helt væk. Den er røgen op, mand. Det er gammelt, det er i hvert fald. Det ligner opræk. Ja, vi skal smage. Nej, du har ikke tænkt dig at æde det. tag lige en tallerken her. Hvor det stinker. Ej, hvor er det klamt, mand. Ulf, super sej. Det tager lige. Ej. Ej, Ulvar går tilbage for en nummer 2. Ej, jeg går til den, Ulf. Kom med, Stefan. Hold på i munden.
Nej, hvor er det klamt. Prøv lige, Ulf han æder det. Ulf han æder det der. Jeg prøver, det kan ikke spise. Kom nu, Stefan! Hvordan helvede kan du have det, mand? Hvad går der galt? Kom så, Stefan! Prøv lige at filme Ulf, hvad æder det der. Ja, men Ulf han er champ. Han er gået, det er nummer 3, det der. Nej, jeg er ikke... Kom nu, Stefan! Hvad er faktisk okay? Øj. Øj. Hvad fanden er Øj. egentlig? Fy for helvede, mand. Øj. Øj, prøv lige at lugte til det. Nej! Prøv lige at lugte til det. Kom så, Stefan! Lugten var ikke noget godt. Har Stefan ikke spist det? Kom nu, Stefan. Ulf han har spist 3 gange. Øj, hvor er det klamt. Fy for helvede, mand. Øj. Det er overhovedet ikke, som jeg forestiller mig, det vil se ud jo. Jeg vidste ikke, der var sådan noget babymos. Han får vild ud, må ikke vise mig. Han står bare og nyder det, Ulf, der gør. Kom så, Stefan. Kom nu, Stefan. Ulf der står bare og nyder det. Ja. Du, det er underbær, eller det der, Stefan? Ej, hvor er det klamt. Ej. Det var han ryster. Lugten, det var ikke slæbt. Men smagen, fy for helvede. Kom nu, Jeg Stefan. tror lige, at vi spiser grønbasker eller sådan noget. Ej. Han får ikke spist til Stefan. Hvad gør du nu? Så var det der, Stefan. Det er bare at tage det i munden og æde det. Jeg smagte det nu. Ej, det gjorde jeg. Det er altså heller ikke. Kom så. Jo, du kan godt, Stefan. Kom så, Stefan. Det gjorde du også. Kom så. Jeg gør det. Ja, kom så. Ind med det. Ja, det var jo. Slut! Det er bare hurtigt. Hvor er det klamt. Har Kasper prøvet at Ja. Det er bare en af så tænkte. Kom så. Skål! I skal blive inde i kameravinklen. Det fatter jeg ikke, det er ikke, du brækker dig ud. Jeg fatter ikke, du kan æde det der. Kan du lugte det? Nej, jeg må heller ikke lukke nu. Sig nogen skriver, hvad de tøj, nu kommer hjem, Stefan. Jeg skal lige prøve at lugte til det. Det lugter ikke ret godt. Det var saltet. Han er følger ved. Ej, hvor er det klamt, mand. Hvad er det problem? Det lugter af sådan en gammel skraldespand. Sådan en skraldespand, der bare har stået der i 4 dage eller sådan noget. Ja. Ulf er der champ. Ej, hvor er det klamt. Det står bare og æder det. Hvem har det? Det kunne jeg godt forestille mig mere. Du skal filme Ulf. Han sidder og står bare og æder. Hvor er der øl henne? Film. Der er jo lige Kasper. Var du? Skål. Nej, Ulf. Ej, hvor er det klamt, Allan. Du må klappe. Han er på hvilerne. Det var ikke slem. Det fatter jeg ikke, fordi det lugter jo ikke noget. Ej. Men det smager noget. Skal du have lidt gris? Skål! Jeg afslutter herfra. Skal du have lidt gris? Jeg troede, det var slemt.